Jeg så julemanden kysse mor i går aftes i den mørke gang. Jeg selv var langt i seng som en artig lille dreng, men døren stod på klem, og ud af dynerne jeg sprang. Så så jeg julemanden kysse mor. Hun blev ikke vred, nej, ikke svor. Men I var far dog havde lidt, hvis han havde stået og set julemanden sådan kysse mor. Som en artig lille dreng, men døren stod på klem, og ud af dynerne jeg sprang. Så så jeg julemanden kysse mor. Hun blev ikke vred, nej, ikke spor. Men I var far dog havde lidt, hvis han havde stået og set julemanden sådan kysse mor. Thank you.